sammen. Jeg vil ikke mere. Der kom Lukas igen. Nej, du må ikke tage den. Nej! Så lad os. Vi skal se Kolding mod Middelfart. Men jeg kan ikke rigtig vise... Hav, stop det. Men jeg skulle vende kameraet om. Er du glad, Lukas? Ej! Jeg har faktisk en Kolding t-shirt på, men jeg kan ikke vise det. Jeg har min regnjakke på, det er pisse nederen. men mig og Lukas, jeg skrev til Lukas i går, om han kom ned. Var det noget, du gør? Om han kom ned på stadion. Så skal jeg lige ringe og spørge min far, kan du godt komme ned? Så siger han, nej, jeg har nogle andre planer. Og så spørger jeg dem, om de kan. Men jeg har det problem. Jeg har det den der fodbold, der er det der kort der i mig. Så er der sådan noget, der hedder holdkort. Hold nu op, det der. Okay. Og så finder jeg den ikke. Men så når jeg er henne ved vagterne, ikke? Så siger de, Hans. Hans? Det er ikke engang løgn. De stod og råbte, Hans. Jeg har ikke set det her før. Så siger de, hvad er det for noget? Så siger jeg sådan, det er fordi jeg træner målmandstræning. Ja, bare kom med ind. Ja. Jo! Okay, Kolding er lige store. Nej. Kolding spiller er lige der. Oh yeah. Smukt. Ja, det er mig, der Kolding-spillerne. Nu tror jeg bare, at vi vil vente med at filme, indtil kampen går i gang eller sådan noget. Eller når spillerne går ind på banen. Skal vi sige det? Ja. Jeg tænker bare, fordi at jeg har kun 11 minutter til at filme i, og det er sådan lidt. Så ja, vi ses. Hej! Vi ses om 2 sekunder. Så er vi tilbage for de 2 sekunder for jer. For os så var det 20 sekunder. Jeg gider ikke det her lort mere. Vi er nødt til at holde den jo. Nå. Nej, fordi vi prøver lige igen. Nej, Lukas, lad nu være. Hvis du bliver ved lad være, Lukas, lad være. Jo, hvis du bliver Lukas, nu stopper. Tak. Ja, jeg ved det godt. Men det er bare fordi, nu lige om lidt går spillerne ind på banen. Der er lige 2 sekunder. Kan man se det? Sorry, hvis du ryster lidt meget. Der står 6 minutter, tror jeg. Er du klar, Lukas? Forza Kolding! Det er en Kolding t-shirt. Og det er fodboldstol for 2021. 2021, den er gammel så. Er du klar, Lukas? Til hvad? Til kamp. Nå. Ja! Så nu går Middelfart ind på banen. Det er de røde der. Der er noget Koldings fans. Nu går Kolding spiller ind på banen. Nej, Lukas gå væk. De er gode. Okay, sorry, min telefon er løbet. I var meget undskyldt. Men nu, jeg tænker, vi opdaterer, hvis der bliver scoret, ikke? Fordi at eller måske midt i kampen, hvis der er sket noget godt. Ja. Vi opdaterer i hvert fald i halvlejen, hvis der ikke er sket noget, okay? Vi ses. Faktisk anden halvleg lige nu. Vi glemte lige at opdatere i halvlejen. Fordi Lukas, han var lidt irriterende. Nå, men lige nu står der... 1-0 til Kolding! Ja, 1-0 til Kolding. Og vi er rigtig glade. Vi har lige scoret. Vi var så tæt på at være i de 6 sammen minut. Men det er også fint nok. Kolding har scoret. Kasper Jørgensen, 24. Sidst. For sammen, der har bolden, eller havde bolden. Nu har han bolden. Nu har han ikke bolden. Og jeg vil filme lige sådan her, fordi vi skulle lige skynde os. Så ja, hej. Ej, en ting på mit hår. Kolding mand 1-0. Vigtig video, ligegyldig info. Se lige den her t-shirt. Vis lige. Det er 130 års tror jeg, ja, som jeg fik de blev grundlagt 1895. Tak for hjælp. Det var sådan lidt. Nej, ikke igen. Det er ikke sjovt, og jeg gider ikke have det. Nå, men det var faktisk bare lige alt for den her video. Ja. Og vi skal nok lægge link til vores andre kanaler. Nej, det gider vi ikke, Lukas. Det er uprofessionelt. Okay, vi lader være.
Peace. Peace. Ses i næste video. Peace. Adios. Er der i fryseren, der rører ud på gulvet?